Pernille, på tv, der virkede du klart som den stærkeste rytter. Var du selv overrasket over, hvor stærk du var i dag? Ja, det var jeg. Jeg ved godt, at jeg godt kan køre en god enkeltstart, men der var også et rigtig stærkt felt bagved, så ja, jeg er overrasket. Udefra set virkede det måske endda som om, at de to stærkeste rytter var fra Danmark, fordi dig og Cecilie angreb meget på skift. Var jeg overrasket over, at der ikke var andre, der blev ind og prøvede ligesom at gøre sådan, at det ikke blev endet i en samlet spurt? Nej, egentlig ikke, fordi vi vidste godt, at stort set alle hold ville faktisk gerne hjem til en spurt. Der er rigtig mange gode sprinter her, som gerne ville på podiet, så mig og Cecilie vidste godt, at det nok blev svært at komme afsted i dag, men vi gav det et skud alligevel. Du angreb med rigtig stor selvtillid og ført mange af angrebene helt i bund. Er det den medalje i forgårs, der har gjort, at du pludselig har så meget selvtillid? Det hjælper selvfølgelig på det. Ja, det tror jeg. Hvilken af medaljerne er du mest glad for? Det ved jeg ikke. Ja, de betyder utrolig meget for mig begge to. Det gør de. Som nyoprykket seniorrytter er det meget svært at få lov til at køre om sejren, når man er så ung som du er. Hvor vigtigt er det for en rytter som din udvikling at få lov til at køre om sejren en gang imellem? Jamen det er meget vigtigt. Det giver bare en helt anden motivation, og man udvikler sig hele tiden, og det er det vigtigste for mig. Hvornår vinder du igen? Ja, det er et godt spørgsmål. Det må vi se. Så et sidste spørgsmål. Hvilket hold skal du køre på i næste sæson? Det ved jeg heller ikke endnu, men jeg er rigtig glad for at være på Velo Concept. Tak skal du have.